Her er det, som gør Charbroil True Infrared grillen til noget særligt. Indeni findes en velafprøvet teknologi, som avancerede gasgrills og restauranter har brugt i årevis. Gasflammerne varmer først en patenteret True Infrared emitter op, som på overfladen afgiver en fantastisk effektiv infrarød varme til maden. Der er flere fordele. True Infrared sikrer ensartet varme på grillresten, ikke flere alt for varme eller kolde områder. Den reducerede luftstrøm forhindrer pludselig opflamning, så man undgår at brænde maden. True Infrared varme trænger ind i maden og uden at udtørre den. Det er hemmeligheden bag mad med masser af smag og saft hver gang. Det er bedre grillning, som giver bedre mad.